Hej og velkommen til dagens show. Sagen er jo den, at billeder betyder rigtig meget for varerne, når du skal sælge dem på din webshop. I den her omgang her, der vil vi kigge en lille bitte smule på, hvordan du kan sikre dig, at dine billeder de rent faktisk kommer til at blive vist rigtigt på din website, uden at gøre din website langsommere. Velkommen til The Morning Show. Business og Marketing Hacks Tutorials. Din vært er Jakob Blæsbjerg. Husk at klikke på abonner, så vil du altid få de nyeste shows fra The Morning Show, Business og Marketing Hacks uden filter. Hej, velkommen tilbage. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan drive din webshop videre, så klik lige på abonner hernede. Se, billeder er jo ekstremt vigtige, når det kommer til ens webshop. Billederne betyder rigtig, rigtig meget. Og man kan godt blive en lille bitte smule fristet til at lægge nogle billeder op på ens webshop, som rent faktisk vejer for meget. Hvad betyder det, at billedet vejer for meget? Alle de her ting, det vil vi kigge lidt nærmere på, og hvordan du kan gøre det nemmere for dig, det kigger vi straks på her. Lad os gå hen til computeren og komme i gang. Ja, velkommen her til computeren. Det, som vi her skal kigge lidt på, det er, hvordan vi kan optimere billederne på vores website. Her har jeg så taget en kategori, der hedder kropspleje, og det er en WooCommerce-installation. Det, som vi alligevel her skal kigge lidt på, det er jo billederne. Hvordan ser de her billeder ud, og kan vi gøre noget for at optimere, hvordan et billede det fungerer på en webshop? Det, som vi blandt andet her skal kigge lidt på, det er, hvordan det vejer, altså hvor meget vægt et billede har, hvor lang tid det tager at få det downloadet, og en lille bitte smule på formater. Lad os gå i gang. Eksemplet her, vi vil arbejde med, det er den her tandpasta, der hedder AP24. Inden i den her webshop-type WooCommerce, der ligger der så et billede, altså produktbilledet ligger hernede i hjørnet, og man kan egentlig vælge her og klikke på billedet, og så får vi det faktisk frem. Det, som der her er galt, hvis man kan sige noget er galt med det billede her, så kan man sige, at formatet her er 951x800 pixel. Mere eller mindre tilfældigt valgt format. Det er langt bedre at køre med samme størrelse billede på alle produkterne. Vi kan se, at billedet her er heller ikke optimeret, og der vil være her et billede, der er optimeret, hvor vi siger 600x600 pixel. Det vejer 32 kilobyte. Hvis vi tager billedet ved siden af, der ikke er optimeret, jamen så vejer det jo faktisk hele 113 kilobyte. Altså ret stor forskel i, hvor meget det vejer. Ret stor forskel på, hvor lang tid det tager at downloade det her billede til en mobiltelefon, hvor man kan sige, at meget af trafikken kommer jo fra mobile phones nu om dagen. Det, der er så at se det her, det er jo, at det trods alt har en JPG-format. Herover kan vi også se, at billedet navnet rent faktisk giver mening, og det er ret vigtigt, at billednavnet giver mening, fordi at billedsøgninger på Google er noget, som man bestemt ikke skal negligere. Her har vi en mulighed for at blive fundet ud fra de her forskellige søgeord, udglattende, opstrammende til din hud. Det kan godt give mening at søge på. Det her giver ingen mening at søge på. 170 quicklift 2.1 scaled et eller andet. Det er jo bare noget vrøvl. Lad os prøve at kigge lidt på vores billede med vores tandpasta her. Det, som vi først og fremmest lige her skal have gjort, det er jo sådan set, at man kan vælge at redigere billedet. Jeg vælger så her at downloade billedet til min maskine. Jeg gør simpelthen sådan her, jeg går over og så siger jeg her, gem billedet som, og det gemmer jeg så på min computer. Nu smider jeg så bare det her ned på, ja, vi smider det i overførsel. Det er fint. Det næste, vi her skal have gjort, der kan man sige, at der findes forskellige billedprogrammer derude, og jeg skal ikke gøre mig klog på det her. Jeg sidder her på en Mac, og det betyder, at jeg har nogle billedprogrammer liggende her. Der findes masser af billedprogrammer, hvor du kan redigere dine forskellige billeder. På en Mac er det relativt simpelt. Det, jeg gør her, da jeg åbner billedet, nu handler det om for mig at skalere mit billede. Jeg har valgt, at alle mine billeder de skal have noget, der hedder 600x600, fordi det er ligesom størrelsen på billederne på webshoppen, og det giver lidt nogle fordele i forhold til, hvordan produktet det ligesom tager sig ud. Nu gør vi det i første omgang her, at vi lige siger, at det er bredden, vi justerer, så den siger vi nu skal være 600. Her kan det skarpe øje så bemærke, at så får vi en lavere højde, og det er vi ikke interesseret i, fordi det skal være 600 på den bredeste led. Så det vi gør her,
det er, at vi siger 713 gange 600. Sådan der. Det vi også bemærkede, det var faktisk, vi kan lige prøve at gøre det igen her. Værktøjet her fortæller faktisk også, hvad jeg får ud af det. Hernede der har vi 27 kilobyte på 100% størrelse. Hvis jeg går herover og siger, at jeg gør det mindre, jamen så får jeg faktisk også min besparelse herude. Jeg får reduceret størrelsen med en del procent her, så det siger jeg ja tak til. Sådan der. Nu skal jeg jo så have gjort det her billede her, det der hedder 600 gange 600. Og igen, der er forskellige programmer derude, og det her, det klipper det egentlig bare ud, sådan at jeg får et kvadratisk billede. Det er der, så kopierer jeg billedet og laver et nyt. Det er den måde, man gør det på en Mac. Nu handler det om at give det her billede her, eller produktbillede her, et sigende navn. Og der vil det være en god idé at gå tilbage til ens webshop og sige, godt, hvad har jeg valgt at kalde mit produkt over i min shop her, og ligesom få den fulde SEO-værdi igennem. Der er lavet en snippet her, der hedder tandpasta kæmper huldannelse og hjælper med at fjerne plak. Det vil være en god idé at tage den samme sætning, så det jeg gør her, jeg synes det lyder fornuftigt i forhold til, hvis jeg skal lede efter en tandpasta, så er det nok det her, jeg vil kigge efter. Så det jeg gør nu, det er, at jeg så går ind og kopierer navnet. Jeg går tilbage til mit billede, og nu gemmer jeg simpelthen billedet her under det her navn. Det næste, jeg så gør her, det er, at jeg sikrer mig, at det format, jeg arbejder i, det giver mening. Den her computer her på en Mac i det her billedprogram, den gemmer det per definition som en PNG-fil. Det er en meget højopløselig fil, og det giver ingen mening. Man kan se her, at fordi jeg ikke har nogen gennemsigtig baggrund selvfølgelig, så det giver ingen mening. Her det fylder lige nu 78 kilobyte. Nu gemmer jeg det så som en JPG-fil, og så kommer jeg ned på 19. Her kan jeg så gøre det, jeg ydermere kan justere på min kvalitet på billedet, og det her svarer cirka til 80%, og det giver god mening. 18 kilobyte er heller ikke meget for et billede. Jeg trykker nu på gem. Og mit billede er sådan set klar til at blive lagt ind på min webshop. Jeg fjerner selvfølgelig det gamle billede, lægger mit nye produktbillede ind, og det fungerer på den her måde her i en WooCommerce, så der får man lige lov til at kigge lidt ind i, hvordan det fungerer. Og den er gemt standard på skrivebordet. Her kan jeg gemme den på 20 kilobyte. Jeg trykker på åben, uploader mit billede. Her vil jeg godt gøre lidt opmærksom på nogle ting. Det gør den også i WooCommerce her. Den for eksempel her, beskriv formålet med billedet, efterlad tomt, hvis billedet udelukkende er dekorativt. Det er det jo ikke. Mit billede er ikke dekorativt. Alt tekster er ekstremt vigtige. Alt teksten, udover hvad billedet hedder, som nu lige pludselig giver mening i forhold til før, så fortæller jeg rent faktisk også her med en alt tekst, når Google kommer forbi, og hvis en bruger skulle finde på og ligesom at køre cursoren henover, at det vi har med at gøre her, det er en tandpasta, den hedder AP24, og den bekæmper huldannelse og hjælper med at fjerne de her forskellige ting og sager, som nu er. Så jeg trykker på indsæt varebillede, og så slutter jeg selvfølgelig af her med at opdatere mit produkt. Gælder jo selvfølgelig alle webshops det her. Super simpelt at have med at gøre. Den skal lige have lov til at opdatere det. Det kan godt lige tage lidt tid. Sådan der, så er mit produkt sådan set opdateret. Nu går jeg over her, og så trykker jeg lige på opdatering en gang, og så kan jeg ligesom se, at jamen, mit billede her, det er jo selvfølgelig stadigvæk. Der er egentlig ikke så meget mere at sige til det andet, end at få nu det her gjort på dit website. Man kan se, at billedet her er stadigvæk fuldt identisk med det var før. Ingen forskel i det overhovedet. Produktet her bliver selvfølgelig også vist, som det nu engang skal, og det er til at have med at gøre. Så i sidste ende her, jamen, jeg håber lidt, du kan bruge det her fif til noget. Det er relativt simpelt. Dit website vil loade væsentligt hurtigere, hvis du vælger at gøre det her. Sørg for, at alle dine billeder har samme dimensioner, når du sidder og arbejder med dem i din webshop. Det gør det væsentligt nemmere, også hvis du skal ud i og køre noget med optimering rundt omkring i forskellige andre sammenhæng. Dele billeder her, der er alvejen. Og hvis du har dine billeder i din webshop, som står og hopper lidt op og ned, eller hvis du bruger dit billede som et flow ind i et mail-marketing-system, så er det væsentligt nemmere for dig at arbejde med det, hvis alle billeder de har samme format.
Tilbage er der egentlig bare at sige, at kom i gang med at ændre dine billeder. Det er et hestearbejde. Når det først er gjort, så vil dit site blive hurtigere, og du vil med garanti også få en bedre ranking i Google. Tak for den her gang. Var det noget for dig, og vil du have flere business og marketing hacks, så klik lige på abonner hernede. Jeg glæder mig rigtig meget til at vi ses igen. Ha' en fantastisk dag. Og god arbejdslyst. Hej.